Hallo alle sammen og hjertelig velkommen til min julekalender. I dag er det blevet den 4. december, og vi skal starte ud med at finde ud af, hvem der vandt billedgættekonkurrencen fra i går. Og den heldige vinder, trummevivl. Den heldige vinder af billedgættekonkurrencen fra i går blev Fie. Og ja, tillykke med det, Fie. Du har vundet et helt års forbrug af sne. Ja, sne, det kan man altid bruge. Som vi gør hver dag, så skal vi have tændt vores kalenderlys. Tada! Jeg vil gerne vise jer, hvordan man laver super hurtigt, flot julepynt. Og det gør man ved at tage et stykke papir. Så river du bare. Og så har man julehjerte, og det kan I simpelthen hænge på jeres juletræ. Nå, jeg synes, vi skal tage og komme til sagen. Eller til sokken. Ha, sjovt. Dum dum. Det er noget lækkert, kan jeg høre. En Marsbar. Den eneste chokoladebar, jeg ikke kan lide. Tak, mor. Hov, der er faktisk noget tilbage i sokken her. Skal vi se her. En halv kiks. Har jeg nogensinde fortalt jer, at min mor hun elsker mig meget højt? Nu er det om at holde fast på nissehuer og falsk skæg. For nu skal vi nemlig til dagens billedgættekonkurrence. I skal simpelthen gætte, hvad der er på det her billede. Hvis I allerede sidder nu og tror, I har svaret, så gå ned i kommentarfeltet og skriv jeres svar på dagens billedgættekonkurrence. Jeg håber at se en masse gode svar fra jer, og så vælger jeg en vinder til i morgen. Tusind tak, fordi I så med i dagens julekalender. Og glem nu ikke, at vi allerede ses igen i morgen.